Hej Camilla. Hej. Jeg vidste slet ikke, du løb. Det ved du jo godt. Jeg løber altid om søerne om søndagen. Du løber godt nok hurtigt. Og nu her, det er for sent. Ikke? Men nu du er her, så vil jeg gerne lige bede dig om at overføre indskud for lejligheden. Prøv lige at stoppe. Prøv lige at stoppe. Nej. Eller jo. Jeg er lige i gang med at rydde op. Skal du have noget hjælp? Nej, jeg tror lige, jeg kan overskue det. Kom så. Jeg vil gerne have dig tilbage. Det er jo sjovt. Du kender jo mig, ikke? Altså. Jeg er en pige med kaffe i næsen, og så har jeg bare brug for, at der sker lidt drama en gang imellem, ikke? Den er da lidt ivrig, hva'? Måske du lige vil have et øjeblik til. Godmorgen. Jeg har lige ringet til dig. Er du blevet syg? Ja, jeg har ligget i sengen lige siden i går. Nej. Jeg har heller ikke lige fået lavet det, jeg skulle. Du har ikke fået lavet indholdsfortegnelsen? Nej. Ej, det er vel noget pis, Cecilie. Det er så pisset. Du tager 0 ansvar. 0, og det er... Vi er mega travlt nu. Helt vildt travlt. Altså, vi har aldrig haft så travlt før. Nej, i hele verden. Der er slet ikke tid, så du bare står der. Jeg går hurtigt hen her nu. Ja, altså, hvor skal jeg starte det? Altså... Der har været klager over dig. Klager fra hvem? Niels, han synes, du går og flørter for meget. Det føler han ikke ret. Bliv tilpas af det. Det var da ham, der inviterede mig ud. Der må du også lige tage på dig, at du er ret... Jeg er slet ikke på den måde. Nej. Du er perfekt. Prøv lige at høre. Det er alt det, du tror, der er galt med dig. Det er noget, der foregår op i dit hoved. Jeg kan ikke se det. Hvorfor retter du så hele tiden på mig? Ja, men det er fordi, jeg er åndssvag og sur. Og lidt nervøs for i aften. Det er du også, ikke? Mm-hmm.